Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi har et specielt program i dag, fordi i dag handler det om den censurerede udstilling, som er her på Svanikegården. Og det er jo noget helt specielt på Bornholm, at bornholmere og kunstnere med tilknytning til Bornholm kan sende deres værker ind, og så kan de få dem censureret af kunstnere, som udvælger de bedste af de indleverede værker. Og der har faktisk været indleveret over 400 værker, så der har været noget at se til. Og det er 20. gang, det er jubilæum for Bornholms censurerede udstilling. Den har jo heddet både efterårsudstilling og forårsudstilling, og nu er vi jo forhåbentlig på vej mod foråret. Men den har været 11 gange her på Svanikegården. Og jeg har været så heldig, at en af censorerne, som selv er en meget dygtig anerkendt kunstmaler, nemlig Lars Høgh, er hos mig, og han vil fortælle om hele processen med at udvælge, og han vil også fortælle om værkerne. Så tak. Tak. Tak fordi jeg måtte være med her. Jamen det er så spændende, ja. at du vil fortælle, fordi vi har jo lavet noget før, og så har jeg selv gået lidt rundt og kigget og snakket med nogle kunstnere, men det er første gang, at vi snakker med en af censorerne. Okay, ja. Og Lars, du er jo selv kunstner. Ja, ja. Kunstmaler, kalder jeg mig. Ja. Det er gammeldags, men jeg kalder mig for det meste kunstmaler. Ja. Men du arbejder også i forskellige materialer, så vidt jeg har forstået. Ja, altså jeg arbejder også med, inden for maleri, arbejder også med, udover akrylmaleri og oliemaleri, så arbejder jeg også med akvarel, men jeg arbejder også med tegning. Altså blyantstegning og tuschtegning. Og så er jeg også begyndt at lave nogle malede objekter. Så jeg går langsomt lidt ind på det tredimensionelle også. Okay. Og du arbejder faktisk både abstrakt og figurativt, så vidt jeg også har set mig til. Ja, det er rigtigt. Og det er faktisk noget, som jeg har gjort lige siden jeg begyndte at tegne og male. Fordi at de to ting kan ligesom påvirke hinanden gunstigt som en slags dialektik eller en synergi, som man siger med et moderne udtryk. Så det er ligesom befrugte hinanden og skærpe hinanden, de to udtryk. Men jeg primært arbejder, skal vi sige, væsentligt måske lidt mere til det non-figurative eller abstrakte. Men det gør så også, at du jo så har en god ballast med, når du skal kigge på så mange som over 400 værker her. Og du er også selv akademiuddannet? Ja, fra Kunstakademiet i København fra 81 til 88. Og der gik jeg blandt andet hos professorerne Richard Winter, Albert Mertz og Hein Heinsen. Og så er du så blevet inviteret herover af Svanikegårds Kunst- og Kulturforening. Jeg er gået fra det, Vibeke Eskesen, der har taget kontakten. Og det er første gang, at du er med som censor her. Ja. Men du har arbejdet, at du har været censor før på andre store udstillinger. Ja, altså jeg skal lige sige, at en god kollega, Vibeke Glarbo, tror jeg faktisk, er hende, der har formidlet kontakten. Ja. Og jeg var censor på forårsudstillingen tilbage i starten af 90'erne. Og dengang der var sektionerne splittet op i forskellige tekniske sektioner, så der var en malersektion, der var en billedhuggersektion og en grafisk sektion, kunstnerværkssektion og arkitektursektion. Og dengang så vi i malersektionen på 3.000 malerier, og vi kom hvert år ned til på omkring 150 malerier eller lidt under, når vi endelig var færdige. Og så i år så du har jo to meddommere eller medcensorer, ikke? Som har været her før, ved jeg. I hvert fald den ene. Og hvordan kan du fortælle os, hvordan foregår det, når altså jeg mener over 400 værker, og nogle af dem er, som vi kan se her, store værker også, ikke? Altså der er store værker, der er små værker, der er skulpturer, der er glas, der er keramik, og der er olie, der er foto, der er tegninger, der er alt muligt. Hvordan i al verden kommer man overhovedet i gang med at udvælge? Ja, altså jeg synes, det er jo sjovt det der med, at her får jeg også mulighed for at skulle bedømme ting, som ligger lidt uden for det, man kalder mit fagområde. Altså foto, skulptur, kunstværk og moderne ting. Altså moderne ting, forstår man ret. Men der håber jeg jo, fordi både jeg og de to andre censorer, Bette Lybert og Bente Sonne, som henholdsvis mest keramisk, Bette Lybert, og Bente Sonne, som er billedkunstner, at vi ligesom i kvæg vores mange år på banen som professionelle kunstnere, faktisk også ligesom har forhåbentlig evnen til at se lidt ud over vores egen métier. Og den tillid, synes jeg, vi havde til hinanden, og jeg synes helt klart, tingene gik
helt fint, fordi vi alle sammen havde en ballast, der gjorde, at vi godt kunne kigge lidt uden for vores egen ressort, og også med åbent sind, synes jeg. Sådan oplevede det i hvert fald. Så, Udvælger I så? Starter I med at udvælge hver jeres, eller snakker I jer igennem værkerne, mens I sådan første sorterer, anden sorterer? Ja, jeg tror, som så vidt jeg husker, så tænkte vi, at så vidt muligt skulle der være i sidste ende være ens, altså vi skulle være enige i sidste ende, når vi antog et værk efter det, man kalder tredje runde, kan man kalde det. Ikke? Men i starten var det sådan, at hvis bare en af os synes, at et eller flere værker end kunstner skulle gå videre til anden runde, så gik det videre. Og på den måde gik skal vi sige, samtalen afslappet og seriøst samtidig, også med humor, og så fik vi faktisk meget fint arbejde igennem de forskellige runder. At man så mod slutningen, så det bliver lidt hårdt, når man skal til den sidste runde, hvor der er nogle ting, ligesom der er nogle skal sige, favoritter hos nogen, ja. Som så ligesom skal op mod andres ja. Favoritter og alt muligt. Så kan det godt blive lidt hårdt til sidst. Men altså, jeg synes, det gik faktisk uovertruffent godt og i en god ånd. Men nu har du jo ikke været så meget på Bornholm og kender de bornholmske kunstnere. Altså, jeg kan jo genkende flere ja. Her, og nogle har jeg ligefrem ja. Lavet programmer med til ja. TV også, ikke? Men når det ligefrem har været flere end den her ret store mængde værker, det er blevet til over 80, ikke? Ja. Så vidt jeg lige husker. 89, tror jeg. Ja, jeg har faktisk værklisten her. 39 kunstnere, tror jeg. Der er noget, der hedder, det sidste nummer hedder nummer 86. Ja, 86. Men når der så oven i kødet har været nogle favoritter, der er valgt fra, ja. Altså, så må det jo have været rimelig højt niveau. Det synes jeg, det har været. Altså, når man kigger rundt på udstillingen her, også over i teaterforien, tror jeg, det hedder, ja. så altså, jeg synes jeg, er meget, meget højt niveau, som viser sig her. Det må jeg sige. Ja. Overrasker det dig? Nej, ja, fordi der er jo så meget talent. Ja. Altså, der er virkelig mange mennesker, der har talent for at have kunstnerisk talent. Ikke? Det må jeg sige. Ikke? Så, men hvad der så ligesom skal til for at komme videre derfra, det er nogle gange også lidt andre ting, end at bare have talent. Det kan være udholdenhed, vedholdenhed, og så også noget med, at man tager det som et arbejde. At det, at man ikke, altså inspiration, det er noget, der kommer, når man arbejder. Det er ikke noget, man skal sidde og vente på. Og så er der andre ting også, kan man sige. Ikke? Jo. Hvad hedder det? Der er jo også alle mulige, altså folk har jo alle mulige baggrunde her, ikke? Ja. Der er jo uddannede kunstnere, og der er selvlærte, ja. Og der er alt. Det ved jeg jo ikke, for jeg kender jo ikke folk. Jeg er jo lykkelig uvidende om ja. Det jo. Og det er jo det, der er så godt ved, at der kommer sensorer udefra, ja. Ikke? For, ja. Der er, for det er klart, at et sted som Bornholm, der er en lille ø, og ja. Alle kender alle, ja. Og selvfølgelig kunstverdenen kender de fleste hinanden. Ja. Altså, så kan man da hurtigt blive snak om nepotisme, og det ja. Er også de samme, ja. Der kommer ind og ikke kommer ind og sådan noget. Ikke? Ja. Men det kan da jo umuligt være. Ikke her, det vil jeg ikke tro. Når det er ikke hvad jeg ved af i hvert fald, fordi som sagt, jeg kender ikke nogen af dem her. Men det kunne være, at vi skulle kaste os over og snakke om nogle af værkerne, og vi står jo her foran. En af de skulpturer, der er med, der er ikke så voldsomt meget på gulvet i år. Til gengæld så er der nogle store ting, vi har med. Det er jo faktisk en, som jeg kender. Okay. Men vi kan lige vente, hvis du... Har du været med til at pege ja, på den? Ja, altså det var helt tydeligt, da vi fik den ind, at den skilte sig lidt ud, ved, at den var sådan lidt voldsom i det. Ja. Og så tænker jeg, at det der ligesom lidt serielle, som den også havde, det gjorde ligesom, at den kom, jeg kom til at tænke lidt på sådan noget, det hedder minimal art, altså ja. Minimalistisk kunst. Ikke? Men samtidig havde de også hver sær sådan nogle karaktertræk af, at de var ligesom noget i sig selv, de enkelte de der moduler. Ja. Og så tænkte jeg også nemlig, at, eller vi tænkte, hvad nu det var, vi tænkte, nu siger jeg, fordi ja, ja. Men altså mere, ja, det var svært. Ja, du kan jo kun tale for dig ja. Selv, og så selvfølgelig har jeg diskuteret det. Ja, også, ikke? Og så ja. Var vi enige om, at de skygger, der blev kastet, når lyset ramte dem, de var en meget afgørende betydning for, at værket fik den ekstra kvalitet. Og derfor så, jeg tror det var bedre specielt, Bette Lyppe, der foreslog, at vi skulle have det op på de der sokler her, ja. Fordi den ankom og var tænkt på et par bukke. De to bukke, der den var på, gjorde ikke noget for værket, synes ja. Vi. Så vi tillod os ligesom at redigere lidt i udtrykket ved at sætte den op på det der to plinte.
ved at de skygger, der bliver kastet af gallerilyset, de faktisk bliver en del, lige så aktiv del af værket, som selve jernets udformning. Så er der sat spot på. Ja. Og det, der er jo, jern, der er rustet, og så er der stål, som står lige så blankt og fint. Ja. Så det er også noget med nogle modsætninger i... Så fik jeg også den situation, der tænkte, det mindede mig om et eller andet bylandskab. Ja. Ja. Og så er det så, at efterfølgende har jeg fundet ud af, at han er vist arkitekt. Jeg skulle lige til at spørge, om du kunne gætte, hvad han var, men du har fået det at vide. Ja, ja, efterfølgende, og undervejs kunne jeg sige, at det kunne godt være en arkitekt, men altså, det er ikke til at vide. Det er nemlig Bjarne Bech. Okay. Og Bjarne Bech vil også være et kendt navn for mange af vores seere. Han er jo arkitekt på tegnestuen Blå Streg, og har også været aktiv i sådan nogle grupper, der skal tale om byudviklingen og så videre, ikke? Ja. Så og jeg lader også mærke til, at det var lige før, at du sagde de her rum. Altså, der er jo sådan også små præcis, rum, ikke? Ja. Og han er jo først begyndt i en sen alder, faktisk, okay. at lave kunst, så vidt jeg ved. Ja. Men vi kan jo se, om vi kan fange ham til... Ja. Det er jo dagen før faniseringen. Det er det, ja. Og så i morgen, så vil jeg have været stokfyldt med folk, hvis det er, som det plejer. Og så skal vi jo have fat i nogle af de deltagende kunstnere. Det forstår jeg godt, jeg har hørt. Ja. Så nu synes jeg, at vi skal så ligesom starte på væggen der fra en ende af. Ja. Og det kan jeg se her, at det er jo Tone Mygind. Og Tone Mygind bor i Arnager, hvor vi har været ude og lave et program med hende. Okay. Hun har før været repræsenteret her på den censurerede med nogle store, meget, meget store format blomsterbilleder. Ja. Hun har gået lidt mere ned i format her i sine akrylbilleder og har kattetema. Ja. Hvad kunne du sige om dem? Altså det, der ligesom slår mig lidt, det er, at de har den der gode malerglæde, som kommer til udtryk ved, at vedkommende har malet spontant og uden at være nervøs for, om det var grimt malet eller noget. Og ligesom, billedet er ligesom båret af en sans for farven, og også for det grafiske i farven, men mest for selve farven. Så det bærer langt hen ad vejen, fordi mange af den måde, som farven er sat op imod hinanden på, og de er smurt på, er lidt udfordrende. Ja. De tangerer lidt, normen for, hvad god farve er. Og lige præcis, det gør hun rigtig, rigtig overbevist, synes jeg. Ja, for man kunne hurtigt falde i en grøft, tænker jeg, når det er altså med søde katter og sådan noget, ikke til at det bliver sådan noget pusenusset, men det er det jo ikke, for hun giver den fuld knald på. Fuldstændig, ja. Men jeg ved også, at hun de har sådan et fællesskab nede på Arnager Gård, hvor der også er galleri, hvor kineser selv maler. Ja. Og han arbejder også i store formater og med farverne, og der går de, og i øjeblikket har de noget vinter atelier, så de går og inspirerer hinanden og sådan noget dernede og maler sammen flere kunstnere. Ja. God idé, synes jeg jo. Bestemt. Og jeg kan jo se også, at Tone, hun kommer også med noget nyt og udvikler sig sådan forår til år. Ikke? Ja. Og så kommer jeg bare til at tænke på, Bonnard. Ja. Det var noget af det første, Bonnard. Hun kunne også godt koge farven godt op, så den rigtig var rigtig hed, men samtidig så svingede det. Ja, og det blev ikke varmt. Nej, og jeg tænkte, altså jeg så dengang, der var udstillingen på Luciane, at han var ikke, altså nogle gange, altså hans tegninger, hans figurer var nogle gange, så tænkte, det var da egentlig spøjst. Altså en så kendt maler, at det ikke var... Altså, de var lidt nedeløse. Det var ikke sådan, altså det var ikke figurerne, der i sig selv var det, der tiltrak sig opmærksomheden, men så det var meget sjovt. Men så sagde han også, kan man sige, så sætter han endnu mere fokus på, at det er farven fra figuren. Ja. Ikke? Fordi hvis nu han havde lavet sådan en meget akademisk tegning eller Degas, så kunne det godt være, at han ikke kunne have løst sit problem eller sit udtryk. Så har vi nogle ret sjove nogen der over, der hænger der. Det er en, der hedder Hans Bull. Ja. Og jeg læser lige titlerne op, fordi det er sådan en, der laver installationer. Okay, ud af alt muligt legetøj, halløj og sådan noget, ikke? Og der giver titlen noget til det også, ikke? Ja. Der er Kejserens nye lampeskærm der, godt se, kan vi se. Ja. Det er jo ikke så underligt. Det er sådan et par kanikker, der står bag af lampeskærmen. Ja. Gule kanikker. Og så er der her blå kører jorden rundt i den anden her, ikke? Oh, ja. Og det er jo da i den grad blandform, kan man sige. Ja, der er alt muligt. Ja. Jeg går lige over og peger her. Ja. Så
Jeg får sådan en association med det samme. Nå, undskyld, nej. Ja, nej, du, det er fint. Nej, bare. Du fortsætter med din association. Nej, for jeg tænker på, Hal Plov kører jorden rundt. Ikke? Ja. Den rundt, det ligner jo en trædemølle. Ja. Det vil sige, han tager måske hele verden rundt og ser den, men i virkeligheden, hvad ser han? Ja, ja. Ser han noget overhovedet? Nej. Og der kan man nogle gange, hvis jeg skal være lidt polemisk, godt sige, fordi folk de rejser til de mest bizarre, underlige og hvad hedder det, eksotiske steder, for ligesom nogle gange, synes jeg, lidt imponere deres omgivelser. Og så har min afdøde svigermor, som var bornholmer, ja. Hun sagde, når folk sagde sådan ting, så sagde hun, men det er fint nok, men har du nogensinde været på Bornholm? men her har han ovenikød verden med sig, det ja, er ja, sin ja. Hestevogn. Så han er fuldstændig, han er helt klar på det. Ja. Og det er jo så tydeligt kejserens nye klæret, baldakinen der, som er kendt fra utallige eventyrillustrationer, ja. Men her er der så både kommet en lille dupludukke og fedtmule og forskellige ting at bære, ikke? Har du været med til at vælge dem her ud? Ja, selvfølgelig. Ja. Det, der er ikke noget, altså, hvad hedder det? Vi har altså også i sidste ende, når vi ligesom har måttet gå lidt hårdt til hinanden, så har vi jo gået ind for de sidste afgørende valg. Så den har jeg ikke, den har også været med til at vælge, bestemt. Men er det jo... Og jeg er ikke blevet presset til at tage det der. Nej, nej. Det er jo den type, som kan få folk til at diskutere, jamen hvad er kunst og sådan noget, ikke? Altså, og der er jo en kunstudstilling det her, ikke? Ja. Altså, hvad er det, der gør det her til kunst, og ikke blot sådan børnehave-collage? Nå ja, altså jeg tænker jo, at for det første bliver det også arbejdet med farver og form, kan man sige, på en eller anden måde, ikke? Altså, du har den orange kasse og en blå, indhold eller inderside, ikke? Jeg tror, det er en malerkasse. Ja, det er okay, ja. Men det er ligesom sådan, der har du også forholdet sig til to komplementære farver, orange og blå, ikke? Ja. Og så ligesom det er noget, man nogle gange man også bruger, ligesom i popkunsten. Popkunsten inddrog også trivielle og hverdagsagtige ting i det kunstneriske udtryk. Og det kan man sige, der er også noget pop i det der, ikke? Altså kan man sige... den er måske lidt mere, knap så skarp, hvis jeg skal sige noget, der, ikke? Men den er sjov og underholdende, og jeg synes faktisk, at den ligesom tager meget godt pulsen på, hvad er det for en verden, vi bevæger os rundt i, ikke? Altså, i dag. Vi har også en robottype, der ruller noget løb ud der. For og det er jo alle sammen, det er jo ikke så meget af det, at mange af de der rekvisitter er jo ikke hentet. Eller fra kunstens verden, bortset fra malerkassen. Det er måske lige der, den indkap, der rammer. Så på den måde favner den jo også samfundet, og er en kommentar til samfundet. Ligesom den der, synes jeg, er også en meget fin kommentar. Ja, men helt klart. Og det er jo altså den evige gyldige historie om, at de ledere, vi har, om de er noget i kraft af det andre siger, de er, eller om de er det i kraft af noget indhold. Præcis, præcis. Og der er ikke meget inde i den lampeskærm. Nej, der er et par gule skærm. Men det er måske også nok. Ja, ja. Så det er ikke en, som jeg kender, men vi har jo faktisk et par... Det er dejligt med debutanter. Ja, det er skønt. Og vi lader straks mærke til. Jeg ved ikke, om han er hans bull, om han er debutant, men i hvert fald... Så men det er jo dejligt forfriskende udtryk. Et helt andet, der kommer ind her fra højre. Vi har jo nogle andre skrotkunstnere på Bornholm, altså, som sjovt nok er havnet her i Svaneke-området. Ja. Der er Evelyn Noal, som vi kommer til at møde senere. Ja. Og så Gitte Helle, der laver de her figurligheder, som vi også har været på besøg hos, hvor hun saver hovedet af kongelige figurer og sætter noget andet på. Okay, ja. Så, så der er en lille tradition også. Ja. Hvem tror du vil lave sådan en? Hvilken type person vil lave sådan en, tror du? Jamen altså, her er det jo altså lige øje, altså jeg synes på afstand troede man jo altså med alle de her at det er sådan lidt kvindeligt. Ja, det er det ikke. Nej, det er en voksen mand. Ja. Jeg synes det er et frisk indslag. Det er jeg glad for at have med. Der kommer flere overraskelser. Ja. Så men hvis vi går videre her. Her har vi et af fotografierne. Ja. Altså, nogle år har der været rigtig mange fotografier med på den censurerede. Der er knap så mange i år, men dog adskillige. Og det her, det er også en af de herboende Ross Allen Collier, som der faktisk kommer til at møde flere af over i teatersalen. Det gør jeg. Ja. Men I har skilt dem ad. Ja, altså det der sker, når vores censurering, det er, at vi ligesom jo
fordi vi også har nogle værker, som er kraftige udtrykket og så relativt store, så tager vi først det her rum i ed, uafhængig af, hvor mange billeder vi antager. Og så er det så, at vi så har valgt at nogle gange at skille nogle kunstnere lidt andet. Vi fordeler også nogle gange kunstnere lidt rundt i rummet. Ja, ja, ja. Og så valgte vi altså at tage det her foto af Collinor her, ja, og de to andre, tror jeg, vi har antaget over i hvad hedder det, foyeren. Ja, ja, vi kender bare. Ja. og hvorfor har den nået væggene her, kan man sige? Det er lige præcis det her sort-hvid foto. Lige her. Altså, ja. Det er simpelthen også noget med ophængningen. Fordi ophængningen skal også opleves, skal jeg sige, både som en, noget med en masse det hedder, diversitet, og samtidig også på en eller anden måde som et hele. Og derfor er vi også nødt til at komponere lidt med billederne. Ja. Det bliver også noget med spørgsmål om tyngde, noget med kontrast og farve og kontra sort-hvid og alle mulige sådan harmonier, som skal, der er harmonier og disharmonier, der skal fungere. Ja. Og derfor så komponerer vi faktisk også ophængningen. Ja. Så det er, så det er også forklaring. En aktiv del af jeres, ja, præcis. Det er jo, jeres arbejde. Ja. Det er også, man også ja. nogle gange er der også det, der er en ekstra opgave, det er, at når man skal, også når jeg selv skal lave en udstilling, en separat udstilling, at et er, at billederne er gode, men nogle gange så komponerer man jo også udstillingen, og det kan være også meget krævende, også afhængig af, hvilket rum man udstiller i. Og så har du snakker om modsætningen, og det er jo tydeligt i selve i billedet her. Ja, det må man sige, ja. De smukke gamle mannequin dukker over for den ældre herre. Ja. Fra en anden kultur, kan man forestille sig. Ja. Han som om han vender blikket lidt væk. Altså. Ja. Han interesserer sig nok ikke så meget for det, der foregår der. Så flot billede i hvert fald. Ja, det må man sige. Så kommer vi over til nogle rejseinspirationer, går jeg ud fra. Ja. En maler, der hedder Stine Reintoft, som har malet i akryl. Ja. Og hende ved jeg faktisk ikke noget om. Nej. Men hvad har fået jer til at vælge dem? Jo. Altså, jeg tænker jo, at når jeg ser dem, så tænker jeg, at der er noget meget, befriende, naivt, undskyld mig, over de billeder. Og samtidig er det en naivitet, som jo, både virker naturlig, og samtidig også virker som om, at der er en vis bevidsthed om, at det udtrykket, altså kunstneren har selv været bevidst om, at udtrykket, der bliver brugt, har en naivt karakter. Ja. Og den der meget fine balance, synes jeg, er interessant. Og man får også, selvom det er sådan, det vil sige, en rudimentær gengivelse af en fantastisk storby som Paris, i en så forenklet og skal vi sige, meget skrabet udgave, så formidler den stadigvæk en eller anden for den der poesi, som er der i Paris. Så derfor, det tror jeg, det er der ligesom fandt vej til vores hjerte, han har sagt. Ja, det er sådan nogle billeder, der giver en lyst til at gå hjem og finde en billig flybillet til Paris. Præcis, og opleve foråret. Eller man tænker på en erindring fra Paris, og så genkender man den på en eller anden måde. Så er den sådan set meget, og farveholdningen er også meget, meget simpel, enkel, og samtidig synes jeg også, at der er ikke noget med, at vedkommende har været tvivl om, hvordan tingene skulle gøres. Nej. Og det kan jeg godt lide. Ja. Efter disse tre billeder, der har vi Johanne Tirslund. Ja. Og Johanne Tirslund er en af de garvede. Hun er en erfaren kunstner, som har været med i mange år, også her på den censurerede og i det hele taget i det bornholmske kunstliv, hvor hun har arbejdet i forskellige former, og hun har så valgt collagen her. Ja. Og lidt sjovt, så hænger hun faktisk lige over for sin mand, Ulrik Krankel, som vi vender tilbage til os. Okay. Hun har udstillet her sammen, hvor de også var sammen med deres datter, Misha, som er uddannet på akademiet lige her for nylig. Ja. Hun kan jo det der med at få stærkt udtryk ud af nogle papirstumper, faktisk. Ja, ja. Og jeg hæfter mig også meget med den måde, ligesom hun tager ligesom hele fladen i ed, ligesom sådan, og så den der meget, skal vi sige, sarte, fine kolorisme, der er i den måde, hun arbejder med tingene på. Det er måske sådan en meget forenklet udtryk, men det gør jo ikke noget. Nej. Så det synes jeg er et klart udtryk, der ligesom går ind, kan jeg sige. Ja. Og endnu en med udtryksfulde øjne her. Ja, det må man sige. Det store billede. Ja. Har vi
et billede her også, som virkelig, virkelig en, der kigger tilbage. Ikke? Og den, det hedder også Eyes Don't Lie. Ja. Og det er en maler, der hedder Troels Erikstrup, der har lavet den i akryl. Ja. Stort format. Ja. Altså, der tror jeg også, altså, jeg tror, der ved jeg, at overfor det billede, der tænkte vi, her har vi noget, som måske er skal sige, et nyere udtryk. Altså sådan, jeg kom til at tænke på det der manga. Ja, ikke? Jo. Og vi tænkte, altså det der kunne faktisk være altså, hvis vi forstår mig ikke, altså ungdommens udtryk, som, og det synes vi også, altså det var interessant at få det med på udstillingen også. Og det opererer i lidt andre, vi er over i noget, men jeg ser lidt sådan noget computeranimeret tegning i det, ja. Altså når man ser, ikke? Som jo. Bliver mere og mere udbredt inden for tegnefilm og sådan noget. Ikke? Så vi tænkte, at det skulle også ligesom have en repræsentant på udstillingen, fordi det er for ligesom at vise det brede spektrum i kunstlivet. Du nævner manga, som jo er en bestemt tegneform, som kommer fra Japan, ja. som er brugt i tegnefilm, anime og så videre. Ikke? Og der har de har det jo med at gøre øjnene meget større i forhold til ansigtet. Ikke? Men det er jo så meget stramme linjer her. Der er også brugt sådan nogle moderne teknikker bag, men så har vi så alligevel det der løber over lærredet. Ja. Altså, der er så simpelthen noget sådan, jeg tænker sådan noget meget ungdomligt over det udtryk, og tænkte, det vil også være godt at have det med på udstillingen, altså, fordi der er også mange ældre kunstnere, som arbejder lidt med det der manga-udtryk, som måske er mere sådan, som du siger, stramme udtryk, ikke? Men det er måske sådan mere, hvad hedder det, på vej, eller hvad kan man sige, ikke? Sådan, det synes vi var godt at få med også. Og så står vi jo her ved noget af det, som jeg synes er rigtig, rigtig flot her på udstillingen. Ja. Efter vi har fået glas- og keramikskolen dernede, GDK og designskolen, kært barn har mange navne, så plejer der at komme nogle rigtig flotte ting her, til en censureret også, hvor nogle af eleverne dernede fra, de leverer. Men det spændende her er jo, at det både er glas og keramik, som supplerer hinanden. Og jeg skal lige have fat i navnene her. Ja, de er... Fordi dem, jeg ved, at han hedder... Han er fransk. Han hedder Ervan, ved jeg. Ja. Og hun er dansk. Ja. Og så er der Amalie Jensen. Ja. Og Ervan Combeau-Soufflé. Ja. Som jeg har mødt på skolen. Han har været med før også, tror jeg også. Ja. Her. Ja. Han, de havde, der var sådan en lille glasafdeling deroppe sidste år. Men det her har de valgt at arbejde helt tæt sammen. Ja. Det synes jeg er fantastisk. Ja. Hvad var jeres reaktion, da I parlerede? Altså, man får virkelig fornemmelsen af, at det er noget, ligesom, der taler til ens sanser. Sådan, man kan næsten mærke appellen i dem. Ikke? I sin, man får sådan lyst til at røre og alt muligt andet. Og det, som selv siger, det er meget neddæmpet i udtrykket. Ikke? Og jeg ved, at Peter Lybert, jo, som er keramiker på højt niveau, hun var meget hurtig til at spotte kvaliteten af det der, ikke? Altså, og fik gjort os opmærksom på at kigge på det, og så slog det også, altså, hvor både skal jeg sige, sart, sensibelt og samtidig også alle de der små sammenstød mellem de forskellige materialer. Det var vi er nede i meget de små nuancer der, ikke? Men samtidig så har det også et fuldstændig overbevisende udtryk, så det var vi meget begejstret for. Og vi ved jo også, altså vi har jo fulgt både glasmager og keramiker, ikke? Ja. Altså keramikken krumper, når den har været i ovnen, og glasset står man og arbejder med 1100-1200 grader varmt glas, og lave det, så altså for eksempel den der henne, ikke? Så de lige passer sammen. Ja, det må altså være. Det er jo helt utrolig krævende. Ja. Men så synes jeg også, at keramikken er, amalisk keramik, at det er nogle meget smukke farver, farveholdningen, der hun har fået frem her. Koloristisk, det er virkelig. Det bliver så det sidste, vi når at kigge på i den her udsendelse. Men vi fortsætter jo i næste uge, fordi Lars Høgh har lovet at gå videre rundt og kigge på alle de her spændende malerier og skulpturer og hvad vi ellers har her på den censurerede udstilling. Men vi vil selvfølgelig også opfordre jer til selv at komme og se udstillingen, fordi den varer helt til den 15. april her på Svanikegården. Så kan man selv gå på opdagelse i værkerne. Men på gensyn næste uge til mere censureret udstilling på Svanikegården.
Tak for nu.